Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag kan I se, at vi har fået en ny baggrund. Okay, what the fuck, tænker jeg måske. Men det er fordi, at nu er vi ude i deres hav. Og han har lige skudt bolden over. Og jeg har... Hans kaldnavn, det er Nuga Noah. Så bare kald ham Nuga. Håber den her, den får like. Subscribe. Noah, kast den over! Så kom dog i gang. Han kastede den over. Han er bare nice. Okay, han er godt nok ikke nice. Okay. Han kommer nu. Der har vi Nuga Noah. Vi skal lige hente en bold. Der går 1 minut allerede. Nej, han sparker hårdt til. Og så sparker han. Du skal ikke ramme kameraet. Ja, det er klart. Han er psykopat. Men hvis vi ser på mennesker, ikke så meget. Han synes til bolden. Må jeg prøve at skyde? Hun lugter bådsøg. Er det meningen, du skal ramme kameraet? Nej, jeg mener, jeg skal ramme over, så I ser det. Jeg kan vide, om de så det. Ej, hvad nu, hvis du rammer det? No! Ej, Kjell. Det var altså ham, der skudte den. Altså? Det er 3'er, og jeg spiller med 4. Det ramte lige med. Du har lige ramt min iPad. Nej. Nu! Jeg kommer klikker! De vil snakke med faktisk Jesper på det forrige. Okay. Ja, men der er lige en pause. Jeg snakker lige med min far. Du må være med. Ja. Jeg er færdig med at Hej. Hej igen. Lige lidt dum. Det er lige der rækker færd. Det tror jeg hele nabolaget kunne. Vi sidder her. Der går 3 minutter. 3 minutter. Snak med kaninus. Hey. Og tøllerne. Og Lena, hun bliver kaldt for kaninus. Kaninus, det er det Sig det. Og nu får du Sebastian. Prøv at se. Godnat. Hvor er bolden? Prøv at skrive til den. Godnat. Begge to på en gang. Godnat til os. Slå først den ene. Sebastian, sig godnat til din far. Godnat, far. Nej. Nora, lige snak med Sille. Hej. Godnat. Hej. Farvel. Du får at vide. Godnat. Jeg stakker den ene, far. Han er vanvittig. Jeg gider lige til iPad'en. Tager lige. Hvor mange minutter er det? 4 minutter. Ja, hvad der vidste det? Nå, han skal bare lige have en bold, det så først. Det kan se. Det kan godt være, I ikke kunne, men det er også godt nok lidt svært. Nå, men nu kan I se. I gotta go, baby.
sige, lad beskytte iPad'en på en måde. Mor, de prøver hele tiden at være med på YouTube. Nej, vi vil. Du skal bare lige klippe på stenene. Og jeg håber, jeg har set nok. Jeg håber, jeg Se nok. Tak for jer.